Spørgelysten var stor onsdag aften, hvor AB holdt fandialogmøde. Jeg ved ikke, om man kan gøre et eller andet mellemafsnit. Her fortalte blandt andre Thomas Bælum og Allan Gorte om AB's nuværende situation og visionen for fremtiden, både inden for kridtstregerne. Det er jo altid en balancegang, det her. Vi vil gerne have stærkt et hold, at vi forhåbentlig kan konkurrere i toppen. Og uden for grønsfæren. Vi skal vækste på de parametre, som jeg fortalte før. Cirka 60 fans deltog i dialogmødet. For at høre, hvad der sker i klubben, altså både på fanniveau, men også bare helt almindeligt. Garn, han har altid nogle gode kommentarer og nogle gode historier, han kan fyre af sted, og det har han også i aften. Jeg tror faktisk, de unge i dag er lidt mere seriøse, Thomas. For at høre lidt fra AB om, hvad der foregår helt generelt med økonomien og med spillerne, og så for at få svar på de spørgsmål, vi nogle gange har. Spørgsmål og kommentarer var der rigeligt af, blandt andre fra Lars Brink. Eller holder de sig i deres område dernede, hvor de nu hører til? Det gør det helt klart, at man får et bedre forhold til klubben. Du får en meget mere fornemmelse af, at der faktisk bliver lyttet til dig. Også bare det, at du faktisk kan stille forslag og spørgsmål til både direktøren og til sportsdirektøren. Jeg får svar på mange ting. Jeg synes, både Gorte og Bælum og SLO'en for den sags skyld har præsenteret klubben godt, og hvad vi kan se frem til, og hvad planerne er fremadrettet, og med fokus på vores identitet og sammenhold og så videre. Det har været skide godt. Det er fedt at komme tæt på fansene, og det giver nogle input til de idéer, som vi allerede arbejder med. Som jeg har sagt mange gange, så har vi internt ufattelig mange idéer, men vi har brug for noget feedback fra fansene på, hvad er det for nogen, vi skal vælge ud og give ekstra meget gas, og der har vi fået nogle input i aften. Fansene ser netop muligheden for at stille spørgsmål og komme med input direkte til AB's ledelse som en styrke. Det er ikke bare fans og en klub, men det er en helhed, og det er noget, vi har sammen. At det er gamle spillere, men det er også gamle fans, og det er nye fans, og det er nye spillere, og det hele det hænger sammen. Det er Nordjylland, og ja, det bliver præsenteret godt.